Morgen. Klokken er lidt i 7. Jeg står og venter på Søren. Vi skal til Storåen i dag og prøve på at fange laks. Og vi håber. Vi håber meget. Men jeg ved ikke hvordan dagen den kommer til at foregå. Nu er der kommet en masse regn og sådan noget i forgårs og i går, og vi håber selvfølgelig på, at det har fået nogle fisk til at trække op, og så må vi tage den derfra. Vi håber i hvert fald. Vi snakkes ved senere. Hej. Så er vi i Holstebro. Der har vi 10 minutter, til vi lander nede ved Storåen ved Bur. Er vi klar? Vi er så klar. Vi kører. Der skal dele med fangst og fisk. Vi skal bare have en. Vi skal have en. Om så fandme vi hopper ud i vandet efter en. Ja, men det er tæt på. Vi har harpuner med og det hele. Så... Ja, og kastenet. Nå, hej. Halløj. Vi er jo så kommet til Storåen nu. Det går sgu meget godt. Vi fisker begge to med spinner. Og så har Søren lige fået skilt ud af en eller anden fluefisker. Han var sgu ikke helt tilfreds. Hvad fanden? Sådan er det jo. Jeg har haft en kæmpe fuglerede på min line allerede, så der vil lige rykke en 50 meter line af der. Så det er jo bare træls. Nå, men vi kører på, og Søren han fisker med en sort-gul FC-spinner, kan jeg se. Og jeg kører med en rød-gul FC-spinner. Og må ikke der er en lille fisk, der gerne vil have det der. Vi kører i hvert fald på. Vi snakker ved. Fanden hvad der pisser en gang til. For helvede dit skovsvin. Så har vi sgu været på, pas på hullet for os. Nå, ja. Master offroad. Ja, det kører. Så var vi lige nede på et stræk, så møder vi kraftedet med Senja Furbo, ja. Som kunne fortælle os, at det stræk vi åbenbart var på, det var privat. Ikke så godt. Det var noget lort, så vi tøffede videre igen. Men hun kunne så også fortælle os, at vi skulle fiske nedstrøms, og vi skulle have spinnerne helt ned i, og hun hjalp os faktisk helt ustyrligt meget. Hvad fik vi? Vi fik en 5-6 spinner af hende, som var helt vildt godt til forårslaks, og jamen, altså teknikken til, hvordan vi fik dem helt ned til bunden og kys henover, og ned i de der dybe huller, hvor laksen står og sådan noget. Så nu tror jeg faktisk, nu skal jeg fandme fange fisk. Der er fornyet håb. Ja, sådan, vi rundt lige ved at... Ja, der var jeg godt lige ved at være træt af det hele. Ja. Vi rendte jo rundt dernede, på det første kvarter, der jeg sat to spinner ind i kanten, og jeg fik væk med op, ikke? Det var kraftigt, det man lår. Ja. Så nu har vi jo nyt arsenal, kan man kalde det for. Nyt håb. Yes. Og masser af ny viden. Nemlig. Og tusind tak til dig, Senja. Det var fantastisk at møde dig. Hvad hedder hendes marker, det kan jeg huske. Det var lige mig. Han var også fantastisk flink. Det var fandme en lækker spinder, han gik med der sidst. Ja, helt sort med lille rød krop på. Nå, vi dribler videre til et sted, vi gerne må være nu. Og så fisker vi videre. Tænker mig. Søren, han skal være det lige på kanten. Så han skulle lige en tur i baljen for at blive ren igen. Hvordan gik det, Søren? Det var fint. Fanger laks. Hvor mange har vi fanget? Kæftgældet. Vi har ikke fanget skidt. Ikke engang et fucking abbor.
Kom nu i gang, mand. Så er klokken. Hvad fanden var klokken? Sådan. Er den 5 nu? Nej, det er de 5. Og det var så nummer 2 stræk. Det var delt med et langt stræk. Hold op. Vi er lige gået over hængeroen. Så er det bare opstrøms. Vi har ikke fanget en skid. Jeg har fanget en gedde. Lille bitte gedde. Den vil gerne lige have min spinder. Men vi er ikke helt færdige endnu. Nu skal vi lige have noget at spise. Og så finder vi lige en lille hurtig stræk mere. Så ellers hjemme. Det er sgu hårdt. Det er hårdt for ryggen i hvert fald. Ja. Det er ikke bare sådan noget, man lige gør. Jeg skulle da være træt, kan jeg godt mærke. Benene er ømme, og ryggen er ømme. Bunden er solen, ja. Ja, snak bare det. Halløj. Det var så dagens laksetur. Men det gør ikke noget, fordi jeg mødte nogle fantastiske mennesker, og det har været pisse sjovt. Og Søren han står stadigvæk lige og giver de famøse allersidste kast. Og ellers så har vi jo bare haft en helt vildt god dag. Det er altså lækker vand, de har her ved Storåen. Og hvis ikke du har prøvet sådan noget her før, altså laksefiskeri og sådan noget, så gå ind og læs på Hoffs hjemmeside. Eller LF26's hjemmeside, altså der læs alt hvad du kan om omkring sådan en laksefiskeri. Det er faktisk rigtig, rigtig sjovt, og det er noget jeg vil kalde for en hård sportsgren. Fordi det er altså ikke bare lige at stå og chatte løs med en gennemløber, ligesom det er i en puttentæk eller noget som helst. Det er for de hårde drenge, kan man godt kalde det for. Det er ikke for søndagsfiskerne. Men det var alt herfra, og jeg håber I har nyt at se med. Jeg har i hvert fald nyt dagen herude ved Storåen. Helt fantastisk, og nu sidder Søren også fast. Og nu kommer han fri igen. Tak fordi I så med, og knæk og bræk herfra. Ikke? Hej.